Jeg har altid syntes, at cykling var skide sjovt. Jeg har aldrig rigtig syntes, at skole var så skægt, og jeg har ikke kunne forestille mig selv at sidde på et kontor eller lave et eller andet almindeligt arbejde. Det startede selvfølgelig med at cykle i skole og på vejen derhjemme, og begyndte at cykle lidt længere ture på bare på min skolecykel, en gammel slidt mountainbike. Så synes min onkel, at det skulle jeg prøve lidt mere, så han gav mig en racercykel og ligesom et skub i ryggen og sagde, at nu skulle jeg prøve at starte at cykle i en cykelklub. De første to træninger, der kom jeg som sådan en lille generet dreng, og så stillede jeg op til noget, man kalder medaljeløb. Lagde ud med at få en sølvmedalje første gang, og så blev målet lynhurtigt at få en guldmedalje. Først tog jeg med til en World Cup i Kina, hvor jeg var afsted med seniorerne og så på en lang træningslejr med dem bagefter for så at skulle konkurrere herinde og ligesom vise, hvad ham der, den lille irriterende junior, han kunne. I dag er det stadigvæk nogle gange lidt svært at forstå for mig selv, at jeg har vundet OL. Der er sgu nogle gange, hvor det hele ikke rigtig spiller, og man går egentlig bare og kører lidt sur i det hele, så har jeg mest af alt lyst til at stoppe. Men der er min træner og den danske landstræner rigtig god til at minde mig om, at alternativet det er at bestride et almindeligt arbejde fra 9 til 7. Så det springer jeg glædeligt over og hopper på cyklen igen. Jeg nyder hvert øjeblik af de lange træningslejre, vi er på med den gruppe, vi er. Og vi er gode til ligesom at skubbe hinanden i den rigtige retning hele tiden, så ikke bare resultatet, men også processen til at nå dertil, det betyder rigtig meget for mig. Jeg håber på og drømmer om mindst én medalje. Jeg tænker, at to, måske endda tre medaljer fra Danmark. Umiddelbart så tænker jeg, uanset hvem der kører, er der en god medaljechance.